Tipsbladet er taget på tur. Vi er i Bad Dürkheim, hvor Camp Danmark er. Over 800 fans skal bo her, blandt andet de her flotte Danmark-telte. Og der er god musik i baggrunden, god stemning allerede. Vi skal rundt og tryktest, hvad de danske fans kan. Nej, men der er mega god stemning, og nu skal vi op og se en kamp op på storskærm, og så skal vi have noget mad, og så bare hygge os. Der er lidt Roskilde over det? Fuldstændig. Er det derfor, du er? Ja. Det ligner lidt engang Roskilde. Der er sgu en, der går i brædderne der. Hvad er satan der? Dag. Hvordan går den med dig? Ja, det går rigtig dejligt. Hygger du? Ja, jeg er lige kommet, så det er jo bare perfekt. Bowler bare. Har du øvet på den hjemmefra? Jeg skal have lidt wurst, når man er i Tyskland, ikke? Er det kun det, I skal spise hernede, wurst? Ja, fra morgen til aften. Stik fingeren ned. Nej! Det er gode, mand. Det er lavet af fodbold. Små fodbold. Nej. De lugter også godt. Ja, de gør. Prøv at lugte mine fingre. Nej, tak. Jeg tror mere, det var synet af dem. Jeg brækkede mig, inden jeg fik dem ind i munden. De er gode nu. Nej, giv mig en mere. Se! Hun vender mig så til dem. Det kommer lige om lidt. Ja, det der sylt gør ikke noget godt for den. Jo, det er godt. Er det alt, du skal spise hernede? Det ved jeg. Det håber jeg da ikke. Skal jeg hjælpe? Du må da godt tage over. Så kan jeg, hvis jeg må interviewe dig imens. Det må du godt. Hvad står planen så på nu? Få på pakket tingene ud og så nogle øller. Godmorgen. Interview. Nej, overhovedet ikke. Så er jo flere jo bedre. Vi står oppe i badet, så snakker man lidt på tværs af båsen, så møder vi DJ Enigma. Hvem er det? Okay. Altså, I skal også være klar til i morgen. Ja, vi blev ved Scholdbusser. Det var det 8:30. Vi skulle have siddet med Scholdbusserne ind til... Om morgenen? Jeg tror, vi alle sammen bliver hentet af Scholdbusser 8:30 ind til Stuttgart. Så er sgu da lidt tid. Ja. Han får lige smurt creme ind, han giver drengene myggespray, og vi er smurt ind i så siger han, det er ved at være op over. Så nu skal han have smadret. Nu skal han have smadret. Jeg synes ikke rigtigt, der sker noget her. Jeg synes, jeg heller ikke har gjort nogen forskel. Tak for snakken. I lige måde. Og god kamp i morgen. God tak. Jeg har stadig pølse mellem tænderne. Det er altså ikke godt. Jeg skal have en tandstik til wurst. Du skal komme herhen, Malte. Hvis du skal vælge en landsholdssang, som du skal varme op til, den lige inden kamp, hvilken vælger du så? Bedste landsholdssang. Kongen af Danmark. Kongen af Danmark, perfekt. Hvad vælger du her? Nick og Jay, vi vandt i dag. Også en banger. Jeg siger Kongen af Danmark også. Vælger du? Jeg kan ikke navnet, men den der, hvor de søger 4-0 og øl. Nej, det er suspekt ny. Øl og patter. Den der. Den nye. Den nye, det er det suspekt? Ja, den nye. Den nyeste. Og hvorfor kan du lide den? Er det på grund af... Både patter og øl.